Hos Customers First arbejder vi hver dag på at lave innovativ og banebrydende teknologi til retailere. En af de ting, jeg vågner op og tænker på hver dag, det er, hvordan kan vi gøre hverdagen nemmere for vores ekspedienter, vores kunder og vores butikker, så de kan lave endnu federe kundeoplevelser. En af de helt store udfordringer er blandt andet, hvordan ser vi, hvad der er på lager, hvordan bestiller vi varer, hvordan betjener vi kunderne, og hvordan gør vi det endnu nemmere at tage imod betalinger op ved kassen. Så i dag lancerer vi C-First Retail Vision Pro. Med lagerstyrings UI kan du bare kigge på et produkt og staksrige præcis, hvor mange enheder du har på lager. Ingen har set det før. Ingen har gjort det før. Detailhandlen vil aldrig være den samme igen. Med C-First Retail Vision Pro starter fremtiden i dag. Men hvad betyder det for kundeoplevelsen? Vi har genopfundet kundeoplevelser fra bunden af og skabt en ny standard inden for retailverdenen. Vi taler om købsoplevelser, der er så intuitive og problemfri, at kunderne føler, at de træder ind i fremtiden, hver gang de handler i lige netop din butik. Lige fra kunden tager varen og lægger den op på disken. At det